reportage. En reporter her på kanalen gjorde i mandags på i Radio 4 morgen. Besøg en svingerklub, deltag i et SM-orgie. Altså, det kan godt være, du dør lidt tidligere, fordi dit hjerte brister, men du dør med et smil på læben. Så kan de jo få en succesoplevelse, ja. Altså, på vej derhen kan de jo råbe nogle digitale indvandrere. Jeg synes kun, der er gode ting ved det her. Ja. Okay. Og så voterer vi lige, ikke? Jo. Det giver jo... Altså, jeg kan godt høre, det giver faktisk god mening at udvide virtual reality.